spille Blade. Det gider jeg ikke. Det er altså så kedeligt at spille Beyblade. Selvom det faktisk er mega skægt. Altså med Yu-Gi-Oh! Kort. Nej, det er en skændelse mod Pokémon. Ja, det er skønt. Vi kan også spille Ule. Hvad er det? Jeg ved ikke. Hey. Jeg tror, man kan sætte den i min Pokémon. Billede kolder en. Nej, jeg tror ikke. Men hey. Vi kan lege fange hinanden med en Pokémon. Jeg fanger dig. Sygt! Det er simpelthen. Jeg skal fange mig med en Pokémon. Hvor er min Pokémon? Jeg kan ikke se den. Hvor er Pokémon? Hvor er Pokémon? Jeg kan ikke se Pokémon. Kom nu, man! Hvor er Pokémon? Tell me, please. Hvor er Pokémon? Jeg tror, han er død. Fordi det er rigtig sjovt, at vi hader ham. Jeg vil gerne lave min egen film. Jeg tror, han er død. Tror jeg ikke. Okay. Skal vi ikke bare sige, det var det? Ej! Og lægge en komme, men gør det der tis. Ej, det skal ramt ikke! Ej, ved du hvad? Det går bare ikke, det der! Det går bare slet ikke! Det går bare ikke. Det går bare ikke. Du stoppede det ikke film. Det gjorde bare ikke. Fuck dig. Bitch! Åh, nu fanger jeg dig! Hvad? Stop optagelsen, Nikos! Er den ikke stoppet?